tæller vi til 3, og så kører det. Okay. 1, 2, 3. Nu! Om jeg var overhovedet ikke klar der. Jeg havde ingen mulighed for at være klar. 1, 2, 3, nu! 1, 2, 1, 2, 3. Nu! 1, 2, 3, nu! Gud, nej! Så står vi der, ikke? Gud, nej! Nej, det kan vi heller ikke. Det kan vi jo heller ikke. Ej, det kan jeg godt se, Peter. Det går. Altså, hvad gør vi? Kom så. Kom så, gør vi det sammen. Okay. Gør vi det sammen. 3, 2, 1, nu. Push. Så. Hvad fanden laver vi her? Hvorfor skulle jeg så tidligt op og stå her? Piskoldt. Jamen, det er min fejl. Det var Trykfonden og Kræftens Bekæmpelse skrev lige, om vi ikke ville stå for det der med at få fortalt folk, at solen er farlig. Og at man skal tage noget skygge og solcreme. Så tænkte jeg, den klarer vi på 5 minutter. Vi tager livet på en strand og fortæller nogen det. Men der er jo ikke nogen danskere her. Der er jo ikke nogen, der solbader her. Der er jo ikke nogen, vi kan snakke med overhovedet. Der er ikke engang en hund. Gud, der er simpelthen en, der bader nøgen. Ja, der er en nudist. Vil du fortælle til ham? Nej, det skal jeg altså ikke det nu. Så kører vi ud til Kræftens Bekæmpelse. Så kan vi også høre et nyt Drake-album på vej. Højt. Det tror jeg altså næsten også, man kan få kraft af. Vi skal op og snakke med den Peter. Jeg ved ikke rigtigt, altså, hvad han er. Men altså, jeg tror, han er vigtig. Han fortæller mig, at jeg har brændt mit ansigt af som den der Ghost Rider, men ikke på skate, hvor han bare kører rundt med ild i ansigtet hele filmen. De steder, hvor det faktisk ser ud, som om du har lidt fregner, så er der nogle solskader. Så selvom at man ikke sådan lige kan se det, og selvom at man efter man er blevet rød, bliver almindelig igen, så kommer der nogle skader i huden, som ikke sådan bare forsvinder lige med det samme. Og man kan sige, jo flere gange man udsætter sig selv for det her, jo større er risikoen for, at der så på længere sigt sker noget mere alvorligt. Så den mission, vi gerne vil sende jer ud på, det er jo altså en mission, der går ud på at prøve at se, om vi kan få nogle danskere til at solbeskytte sig. Og ikke bare kun med solcreme, men også med tøj og helst også noget solhat. Jamen, Ja. Hvad så nu? jamen, så vi skal jo have fat i nogen. Start maj. Piskoldt. Ja. Delvis skyde. Vi kan jo starte med ham nudisten, vi så i morges. Hvis vi ligesom kan overbevise nogle nudister om, at tøj og solhat mellem 12 og 3, det er godt. Der må være sådan en nudistkoloni sydpå, man kunne tage ned og besøge. Altså hvor der ligesom er, hvor de tager ned og luner sig og får sol på kroppen. Det er vel det, de gør. Der er mange. Biscayen. Fyldt med nudister. Biscayen? Biscayen. Der er mange sådan nogle der. Der er i Kroatien, der er i Frankrig, der er i Spanien. Peter, vi har planen. Vi tager til Spanien. Vi har set en nudist, vi har set en nøgen mand i dag. Tænker, hvem er den mest bøvlede at få til at tage tøj på mellem 12 og 3? Det må simpelthen være den nøgne mand. Jeg har en kuffert her til jer med noget solbeskyttelsesredskab. Den er som skabt til en rejse til Spanien, den her. Ja, der er solcreme og t-shirt. Jeg er rigtig, rigtig spændt på at se, hvad der kommer ud af det. Vi er også spændte. Vi tager det hele med til Spanien. Ja, vi kører. Og jeg synes også, det er godt det med, at du kan det spanske. Det tæller dig op. Claro, claro. Me gusta tomar mis copas. Me gusta tomar el sol. Y necesito un poco de tequila blanco y el sal por la sabor. Ay, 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 ay. Ay, ay, amor. Ay, vida loca. Me gustó el sol. Peter! Er du smurt ind i dag? Næsten hver dag, Peter, der er der en dansker, der dør af kræft i huden. Peter, du er godt klar over, at solbeskyttelse, det er jo mere end solcreme, ikke? Det er også bare en t-shirt. Jeg tænker, når vi tjekker ud, så er der ikke én nudist derinde, der har bar mouse. Jeg ved ikke, om man skal melde sin ankomst, eller... Det ser helt vildt lukket ud. Jeg ser lidt lukket ud. Jeg tænker, Peter, vi lige river skoene af som en form for, jeg ved ikke, underlig gestus. Så har vi gjort lidt. Nej. Jo. Nej. Altså, jeg kører ikke bare røv. Peter, så jeg river altså de sko. Så... Jamen, jeg ville også tage de der sko af, hvis jeg var dig. Men nu skal du bare spare dig. Jeg beholder mine på. Der er også nogle snipper, hvis du kan til dem. Men prøv lige at stoppe dig selv. Hvad tænker du, det signalerer det der? Du det kommer med 2 kufferter, fuld ekvipering og bare tager. Jeg tænker, det her det er ekvivalenten til ikke at have fuld burka, men bare køre tørklæde.
har det ligesom der, hvor børnene er kommet ud af bilen i Jurassic Park. Ja, jeg har det virkelig også sådan. Ja. Okay. Så står vi i det. Okay. Så er det bare på med Grand Prix-smilet, du. Så er det nu. Så skal ideen sælges. Kom, det er dig for Grand Prix. Det kan jeg ikke, Peter. Den har du. Nej, det kan jeg ikke. Hvis jeg skulle gætte uden at sætte nudister i bås, så ser de Grand Prix. Der kommer en. Ja. Der kommer en. Hej. Meget undskyld, men det er et nudistresort, så man har ikke tøj på, når vejret er sådan her. Nej. Okay, nå. Undskyld. Der kan du bare se. Hold da op. Kammerat. Der er da ikke vildt godt humør. Det var det, jeg sagde til dig oppe ved bommen også. Så taget skoene af som en idiot. Altså, hvad skulle det nu? Hvilken Peter, kultur skulle det være relevant? Det skulle gøre et eller andet. Hvad så nu? Jeg gider ikke med. Du tager den. Peter, jeg gider da heller ikke. Nej. Altså, vi skal jo gøre et eller andet. Jamen, jeg gider ikke med. Peter, jeg kan godt se, at vi har lige meldt os selv lidt op i et hjørne her. Men altså, vi skal lige melde os ud igen. Nej. Nej. Så vil du bare flyve hjem igen. Altså, jeg kender virkelig Peters humør her, Martin. Det, jeg ved ikke. Går han lige skal have 10 minutter? Adam, jeg tror bare, vi cutter. Jeg ved bare, der er ikke nogen, der kommer til at få ham i noget tøj. Eller af noget tøj, kan man sige. Hvorfor fanden har jeg også taget mine sko af, altså? Jeg troede, det var sådan en, hvor man ligesom, om det var frivilligt. Altså med tøj, ikke? Skal vi lige give den en frokost eller et eller andet?